Lige om lidt tjekker unge og friske singler ind til deres livs eventyr. Gæsternes ophold er nu seriøst, og der venter dem en rejse fyldt med oplevelser. De vildeste fester og store svigt. Venner bliver til fjender og kærlighed bliver til had. De få udvalgte skal på den smukkeste og mest dramatiske rejse nogensinde. For der kæmpes nemlig om 900 studenter om året. Men det er jo ikke lige sådan, bare lige at få sådan en sted. Jeg har lavet en lille powerpoint til hjælp. Det har vi slet ikke tid til. Vi er i historisk stor tid med den her revy her. Lars, jeg vil med at puste mig en lang, vi skal tage i gang. Så vi skal lige videre, ikke? Ja, okay. Ja, vi skal i gang med en præsentation. Det er du også ret i. Ja. Bor du her? Velkommen til Oskin Motel 2018. Det er fandme op ad bakke. Jeg skal virkelig ud og snakke taktik nu og vise, at jeg ikke er herinde på en madferie. Nå, men Dorte, hvordan har du det med, at Lars ser sig selv som alfahand herinde på hotellet? Jamen, det rører mig faktisk slet ikke. Altså, mig og Lars, vi har stået sammen siden dag 1. Dag 1, altså. Yes, vi skal blive 100% af hinanden. Og jeg ved præcis, hvor jeg har Lars. Jeg var en del af ledelsesteamet. Vi er her for at spille spil, når der er nogle regler. Jeg kender Dorte. Dorte kender mig. Vi skulder på en 100%. Og jeg føler ikke, at det skal indflydes på, hvorvidt jeg er populær. Jeg har vist glemt allerede i dag. Rune, synes du egentlig selv, at den lækreste her er i hotellet? Det er simpelthen et dumt spørgsmål. Der er ingen tvivl der. Jeg er den lækreste herinde. Er du ikke lidt selvglad, Rune? Det var Jens. Det er sgu ikke.
Altså, der er jo ingen tvivl. Prøv at kigge på mig. Altså, hvis du ikke kan håndtere Ronald Atkins, så er det sagde jeg bare. Ole, hvis du ikke kan håndtere Jens Winther, så kan du få en baghånd lige i din Atkins. Slange med en paradis. Han siger ting, som man ikke skal sige. Jeg ved ikke, hvor jeg har ham. Han skal starte ud. Lars, føler du glæde, at du er alfa, han på hotellet? Jeg synes, jeg har svaret på det en gang. Jeg kan ikke sige andet, end jeg er en del af ledelsesteamet. Der er problemet jo, men der er også nogle regler. Jeg føler mig intimideret af, Dorte Fristrup.
Psykose, Julie. Sol. Vores allesammens Heidi. Og det første mand, vi gerne vil se på scenen, det er Jens Winther. Jeg hedder Jens. Det er mig, der er på billedet. Jeg spiller badminton. Mig og Mona, vi tog et parti forleden. Og kæft, jeg flækkede dig. Derudover så brygger jeg mit eget øl. Det er fucking lækkert, Mona. Ikke Mona. Mona går hjem til øl forleden. Derudover så... så... Hvad fanden er det? Jeg er matematiklærer. Har I problemer med Mabel? Så lad være at spørge mig, spørg Kåre. Derudover, så er det mig, der er vært for det mest. Det mest besøgte tiltag her på skolen. Det er frivillig onsdagsidræt. Han har spillet badminton med mig. Med far og Mona, ikke? Tak. Slut herfra. Så vil vi gerne se Lars Kjærgaard. Det er jo så Lars Kjærgaard, som vi kan se op på billedet, vi gør. Og Lars Kjærgaard, han lærte sig nem at kende på sin altid floppet skjorter i bukserne. Ikke? Så kan han sige matchende sokker i ægelsandaler. Ikke? Og med det på, kan jeg nemt at sige, at Lars Kjærgaard er naturgeograf. Og dermed også kedelig. Men fordi den er konkurrence om at vinde Mr. Paradise, ikke? Så har Lars Kjærgaard taget denne flotte polyfluorid muslit sten med, som han har fundet på sin ekspedition til Fur. Nu vil Lars Kjærgaard bruge de næste 4 timer på at analysere denne flotte sten fra Juri. Nej. Så hvis jeg lige vil stikke den på, til at starte med, så kan man nemmere se farven på den. Lars, du har ikke 4 timer. Nej, Lars. Nå. Nej. Nå. Ja. Prøv os. Det må blive en anden gang. Ja, det må det ikke. Nu kommer der en mand, som er ham, der sørger for, at tingene er, som de skal være her på skolen. Hans navn er Carsten Holm. Det er mig, der er Carsten. Det er mig, der sørger for, at jeg sidder ned lige nu. Altså, jeg kan beskrive mig selv på 2 måder. Jeg er lidt en halv mand, og så er det mig, der er bag på listen. Så jeg behøver ikke så helt frem på scenen. Jeg kan sagtens være lidt bag. Og hvis vi skulle på date, hvis I valgte mig, så ville jeg nok invitere ud til mit nyrenoverede andet bassin, som sagtens kunne være en rigtig fin ramme til en lækker aften. Wow. Nu kommer verdens ældste mand, Knud Rydgaard. Sige goddag til Anders Viborg.
Anders Viborg, som Jonas ved, og jamen, jeg er lidt nervøs, så men, i min fritid kan jeg godt lide at gå i operaen, og så har jeg jo den her rigtig pæne skjorte, og det er lidt varmt her, synes jeg. Ja, det kender jeg godt. Nå, altså, I skal klare at vælge mig, fordi at jeg tager en taxi i skolen, det kan jeg godt finde på, så får I bare lækkert ride, så tag mig, og så af. Så ses vi i 3. juli. Ja, så nu kommer ham, som vi alle sammen har ventet på, Rune Nutkins. Så kan jeg fortælle jer, at i fritid, der er undertøjsbladet for at gerne ikke.
Hvis jeg skulle beskrive mig selv med 3 ord, så tror jeg, at jeg vil beskrive mig selv som arbejdsom, humoristisk og jeg vil sige gennemført. Dem går jeg rundt og samler op. Første gear. Jeg har heller ikke et særligt stort behov for ligesom at stå længst fremme. Det er jo også det, der er mit job her omkring. Altså, på ydersiden, der har vi jo de store, altså Lars og Borte. Det er jo lidt mig, der holder det hele sammen i sidste ende. Koncept, jeg begyndte at gøre her på Aarhus Statsmedie, det er simpelthen helt bedre. Det er simpelthen, folk kan simpelthen ikke finde ud af at parkere over det. Derfor, I kan lige se, hvad det er, jeg plejer. Her er det her. For eksempel her i op. Det der, der kommer sgu lige. Jeg behøver sgu ikke få credit for det hver gang. Altså, jeg kan godt lide, at det ligesom det ligger. Jeg kan godt lide, at jeg er en simpel mand. Det vil jeg sgu sige. Et af de største problemer her på vores statsgymnasie, det er helt klart folk, der står i front og kører lige med timen. Jeg ved simpelthen ikke, at de gør det. Jeg er længe. Så sker der fandme ikke. Så vi er lige med, hvis man ikke får en kører lidt med her på vores statsgymnasie. Jeg ser sgu lidt mig selv som skolens politibetjent. Det er mig, der håndhæver reglerne og holder styr på, at der for eksempel ikke kommer sko op på stolen. Jeg har ikke sko på hver fødder. Det er sgu lidt. Det er det sgu. Tak 3. gear. I har sgu været den bedste sæson nogensinde. Lige godt. Nogle gange forstår jeg simpelthen ikke, hvad det er. Hvordan man ikke sådan forstår. Jeg kunne godt se mig her, men jeg kunne også godt se mig helt op. Altså. Derfor har jeg tænkt mig at bruge pædagogvalget i dag. Jeg kommer mega langt med det, så er der bare så meget. Jeg står.
Tak. Så meget Carsten skal passe på os. Nu er det blevet tid til at byde velkommen til de nye første G'er. Så gør det. Hvad så? Mit navn er Lille Ermax. Jeg har glædet mig meget til at komme hen på hotellet i dag. Og jeg glæder mig til at møde de andre folk, især den lækre. Den tredje G'er. Jeg har sammen med en gutter klar til at indtage hotellet. Vi vil gerne gå hele vejen, og vi er 100% dedikeret til det her spil. Vi er klar til at overtage stødet, så det er bare, du ved det, det er os, der ringer festen. Vi vil bare gerne vinde, fordi vi har ret meget brug for det. Det er så solidt, det er så solidt.
Det drejer sig om forholdene her på hotellet. Jeg har været her i rigtig lang tid. Jeg kender det ud af ikke. Og som I ved, så er det en del af ledelsen. Der kommer et ansvar med det, selvfølgelig, og det er en eller anden. Vi skal til at have fat i nu. Det drejer sig om rygning. Det er været et kæmpe problem. Vi har jo tidligere haft et rygeområde, men der regler det fra kommunen, der er blevet indskærpet, så har vi simpelthen været nødt til at gøre det mindre. Det er der folk, der er svært ved at forstå. Det her, det er det nye rygeområde, og vi har sørget for, at der er masser af plads til jer alle sammen. Der er lige en lille ting. I og med, at vi har fået mindre rygeområde og fået en ny rygepolitik, så er reglerne også blevet meget, meget skrappere. Sanktionerne er blevet højere. De er meget, meget hårde. Tager vi nogle mere ryge uden for området, og man kan tydeligt se, hvor det skifter. Der er simpelthen to forskellige flisebelægninger. Hvis du er på den anden side, så er der sanktion. Det vi gør, det er, at vi brænder hele turen ned. Ja, uden at tage brændalarm. Så kan I sgu alle sammen mærke, hvordan det er at få passiv rygning. Det var det, jeg havde at sige. Tak skal I have. Thank you.
træsamling, som i aften er lidt smule anderledes. For i aften, der skal vi se lidt på, hvordan at det er. Der er kommet et brev. Der er kommet et brev. Ja. Nu, må vi høre deres øjeblikket, Carsten? Må jeg læser det op? Nå, bare det kan det være. Ja, tak, i denne uge har vi gjort en usædvanlig opdagelse. En af vores deltagere har brudt vores regler. Og skal derfor bortvises. Vil du venligst træde frem og fortælle alle andre, hvorfor er du blevet bortvist? Nej! Jeg synes bare heller ikke, det er færre okay, der stod intet der med mig til, at man skulle komme til tingene, altså. What the fuck? Jeg tror bare, jeg kunne stå udenfor og ryge og show off my ass. Det er sgu ikke muligt. Jeg synes ærligt ikke, det er færre, at I smed mig ud på sådan en lille ting. Jeg bidrager med alt det her og alt det her. Er der måske andre, der kan det på her? Big booty bitches in the club. Jeg må bede dig om at forlade hotellet. Træd ned i kassen. Men jeg kan jo klare dig ved min tog. Ned i tasken. Hvor der arbejder blod. Det er bare ikke færre. I farves blæk. Nå, nu er det blevet tid til kåring af årets vinder. Det er jo et skært måltal 2018. Rune, du er jo ret ny herinde. Føler du dig godt modtaget af de andre deltagere? Ja, det er jo det er klart. Det var Mr. Paradise, og alle de kan jo lide mig. Og så er jeg jo, altså, se på mig. Altså, det er den lækreste undertøjsmodel, du kan finde på måske. Så der er kommet med, og så er jeg sikker på, jeg har første gerne det, men jeg er utrolig vældig blandt. Jeg betragter dem som mine venner nu, og så er jeg sikker på, at de har min ryg i fremtiden, hvis jeg skulle komme til at stå alene. Hvad? What? What the fuck, bro? Hej. Jeg har betalt om. Det er ude på Wimbledon. Og du kan have en lille smule. Jeg skulle da i overgangsalderen. Har du regnet med noget? Nej, det. Ej, okay. Jeg skal ud og ryge nu. Hvad så, drenge? Skal I med? Yeah. Hey, what the fuck? Yes. Er der ikke flere smag? Jo, der er os. Sig mig, hvad fanden er det her? Det er ligesom personalefest med de andre lærere, men folk de tager hjem inden for sig. Chance, der er for hjemme. Jeg har ikke tid. Jeg har lige matchet med en eller anden gane lagt på Tinder. Ha ha ha!
middelmådigt. Og sjovt. Det giver middelmådigt sjovt. Jeg håber, at tredjegærende er bedre til at spille fodbold, end til at lave revy. Og så sætter de sådan en lille surprise til at spille mig. Ja, det kan man jo også gøre. Jeg har et par praktiske meddelelser, inden vi roer mig ud på fodboldbanen. En god formiddag. Og så står jeg her igen. Og så vil jeg ikke lade sig mærke til mig. Det tror jeg holder en kunstnavn. Det er bare ikke noget at sige. Et eller andet, så føler sig dumme af mig. Livet må leves forlæns. Jeg må forstås baglæns. Der er så mye lærs. Jeg synes, som du forstår. Så må du dem, der har forstået sig til. Altså det der fejlige blik. Det er et sted i gang. Der er en der i hvert fald. Jeg skal nok få de her stjælingsgulder ned fra mig til. Det var sit sag. Måske har noget at gøre med det næste, jeg skal sige. Eksamensperioden skal til at begynde. Og jeg holder øje med Ludus. Jeg har lavet en liste, hvem der er mange af afleveret deres afleveringer. Jeg tror godt selv, at I ved, hvem I er. Så hvis I vil undgå en ubehagelig samtale på min kontor, så har I til på mandag. Hvordan er det ikke her? Det bliver jo ikke engang rigtig bange. Kan jeg kende skudene? Er det ligesom, at jeg kan se deres øjne? De ved, at jeg bare skal give en formel besked om eksamen. Og dog er sat mig til det, fordi det var hendes lov. Ja, men når eksamen begynder, så går vi ind i den her spændende periode. Det er nu, vi skal skille den brede masse fra... Det var egentlig det, jeg ville sige. Men jeg gjorde det alligevel. Vi skal selvfølgelig skille de få ambitiøse fra en bredere masse, der har lavet sig igennem. Og det er nu, vi finder ud af, hvad jeg kan blive til i fremtiden. De er så nogle fine. Hvis jeg kan fortælle det. Hvis jeg kan være glad på det. Glæder mig over, at din dag bliver til alt det, jeg er selv blevet. Forskere. Naturvidenskabsmænd. For musikere. For sådan. Rektor. Stop, Lars. Du skal nu klare det. En dag får du mig. Ja. Det er nu, I skal ud og opleve, hvad det virkelige liv er. I skal ud på arbejdsmarkedet, hvor der bliver stillet rigtige krav. Der kan man ikke bare lalle sig igennem. Man kan ikke glemme at aflevere sin aflevering. Og det der kommer nu, eksamensperioden, det er en leg i forhold til, hvad der venter på den anden side. Så I lige skal nyde den. De skulle have lovgræs, som kører lige at komme ud på græs. Ude i det frie med blomstergrænser i håret og mod på livet. De vil glemme mig. Jeg sidder tilbage og viser dig til kunstner. Stiger på Lulus og eksamensplanen. Hvis jeg bare kunne tage med dem, op til min job, starte på en frisk. Jeg vil ikke være Lars Nordheim. Jeg vil bare være Lars. Kærlig Lars, men altså kun det var en kram. Jeg vil tage min heteroseksuelle far, og skal løbe en turbo fra at klæde. Jeg vil stadig på en sky, og danse til de eneste trommerøbner. Ja. Men må de vil tage mig til sig? Tag sig af mig. Men det vil kunne se mig, hvordan jeg er dybest inden. Og tilgive mig for udmyndelserne. De jo ved ene jokes og samtaler på kontoret. Held og lykke med eksamen og livet. Husk at leve det.